Jeg hedder Jeanette Kieler. Jeg arbejder på Hydro i Tyskland i Tønder. Jeg er 30 år gammel, og jeg arbejder ude i pakkeriet. En typisk arbejdsdag for mig, det er, at jeg cykler på arbejde og går ind i omklædningsrummet og får mit sikkerhedsudstyr på. Og så går jeg ud i pakkeriet, og så sidder vi og lidt småtalker, hvis man lige er lidt før, og sidder og snakker lidt. Og så tager vi vores ting og går ned til pakkestationen og begynder at pakke profiler. Det bedste ved at arbejde hos Hydro, det er, at jeg synes, det er meget man kan lære. Man kan ud og fascinere sig med, at man kan blive klogere på viden, hvordan tingene det fungerer af aluminium, og det synes jeg er meget inspirerende. Og at man ikke bare kun skal stå et sted, men man kan stå mange forskellige steder, hvor der man kan komme ud i svejsning, eller det kan være kran, og det kan være bearbejdning. Der er mange ting, og det kan jeg godt lide at vide, at der er. De 3 værdier hos Hydro, det er jo mod, samarbejde og omtanke, og det er faktisk rigtig gode ting, som man tænker rigtig meget her på arbejdspladsen, som for eksempel samarbejde. Det er rigtig, rigtig vigtigt at have med kollegaerne, det, fordi ellers kan man ikke fuldføre sit arbejde. Og omtanke, det gør også meget, at man også skal tænke over med hinanden, fordi det er også utrolig vigtigt, at man hjælper hinanden og ikke bare gør det, men også lige gør det med en omtanke, hvordan det fungerer. Og mod, det er jo også bare, at man skal tro på sig selv og bare køre på, så skal det nok gå, så får vi det til at fungere. Mine fremtidsplaner hos Hydro, det er faktisk, at jeg har bare lyst til at prøve egentlig mere end bare der, hvor jeg står kun i pakkeriet, fordi at det bliver også spændende at kunne lidt af det hele, og det kan man kun blive bedre, og så vil det jo give en god mulighed. Det gør så, at Hydro det er et godt sted at arbejde.